lige og pilsner, at de grumme gode for den kælderkolde kasse. Ja, Maja, lad os aldrig, min gamle ven. Sæt dig ned. Tag med til dig selv, ja. Er der noget bedre end at sidde blandt gode venner og få en stille pilsner oven på dagens sliderslæge? Få renset halsen for forurening og fremmedlemmer. Åh, jeg nærmer, der falder to ord. Mavesmerter og stress forsvinder. Ja, dagen er svundet. Natten bryder frem. Fra vor jagt i lunden. Al vi vender hjem. Maja, det er nu natten, der er til ende, og dagen, der bryder frem. Nå, ja, ja. Men det andet passer altså ligesom bedre, og man har jo lov til sådan rent poetisk. Inden I nu flyver helt bort på poesiens vinger, har jeg et par hårde realiteter til jer. Olsen, 367,5. Egon, 236,75. Clausen, 213 lige ud. Meyer, 37. Hvad er nu det for noget? Det er simpelthen jeres regninger, så vil jeg gerne gøre opmærksom på, at for dags dato, der er prisen på pilsner og serveret med 50 øre per styk. Og betalingen skal falde kontant. For fanden altså, hør nu her. Du kan da ikke sådan uden videre. Du får da dine penge til den første, ved du da godt. Ja, men hvad for en første? Det er snart 2 måneder siden nu. Nej, det er slut. Det står for øvrigt også på skiltet deromme. Jamen, det gælder da ikke for os. Jamen, det ved du da. Jo, det gør. For fremtiden. Uden kontanter. Ingen øl. Jamen, jeg skylder jo kun for 7,30 kroner. Hold kæft, Maja. Det er fordi, du altid får fedt den hos mig. Altså, Emma, du kan da ikke tillade dig sådan uden videre at sætte priserne op. Bajerne er sgu dyre nok i forvejen. Nej, de er ikke. De har kostet samme de sidste 2 år. Alt andet er steget. Jeg kan ikke få det til at regne rundt længere. Ja. Du får vel også mere for at flytte? Jamen, det er sgu da noget helt andet. Det kan overhovedet ikke sammenlignes. Så Emma, nu taler vi ikke mere om det. Nej, vi gider sgu ikke at høre på alt det vrøvl. Vrøvl? Ja, det er sgu storartet. Når jeg tænker på alt det vrøvl, jeg måtte høre på gennem årene. Bare der været den mindste smule bøvl derhjemme, så kommer I herover og hulker. Så skal jeg stille mig forstående og trøste. Jeg er god nok til at læne sig op af, men er der nogen, der gider høre på mig? Hvor herre bevares. Jeg kan godt forstå, at jeres koner ikke kan holde jer ud. Nej, altså, jeg finder mig ikke, at du taler sådan til os. Er du klar over, vi er dine koner? Og du, dit store gavehoved, du er sgu den værste. Du tror, du kan sidde der med din flade røv og ordne hele verden, og ikke en skid kan ordne. Men nu kan den underlige være nok. Kom for godt i gang. Ja, Emma, jeg synes nok, du inseminerer. Hold kæft, Maja. Det siger jeg, Emma. Havde du været mandfolk, så har du fået sådan et pap på skrine. Der er grænser for, hvad jeg plejer at finde. Du skal endelig ikke holde dig tilbage. Jeg har sgu ordnet større idioter end dig før i dag. Hører I det? Hun truer mig, Olsen. Ja, jeg hørte det godt. Det kunne jeg godt lide at se. Hold din kæft, din lille skid. Du kan sgu godt få ind over nakken på samme tid. Nå, Olsen, ingen vold. Vold, der bliver overhovedet ikke tale om vold. Det er mor her, der bestemmer. Og jeg bestemmer, at I skal ud. Du skal ikke bilde dig ind, at du bestemmer noget som helst. Vi går selv. Kom, drenge. I skal ikke komme her for at blive generet eller forulemret. Det er sgu lige groft nok. Jeg havde ikke ventet af dig, Emma. Ud! Jamen, jeg vil da gerne betale. Maja!